Altså, jeg havde bestemt aldrig nogensinde drømt om, at jeg skulle være bedemand. Jeg havde tværtimod drømt om, at jeg skulle være en berømt forsvarsadvokat eller socialrådgiver eller sådan et eller andet. Det var mine tanker, og jeg har faktisk også læst jura på universitetet. Men når jeg nu kigger tilbage selv, for jeg bliver tit spurgt om, hvorfor jeg blev bedemand, fordi folk synes, det er noget mærkeligt noget at vælge at være, når ikke man sådan er vokset op i branchen. Så tror jeg, at det stammer helt tilbage fra, at jeg i 73 mistede min søn, førstefødte, som døde lige kort tid efter fødslen. Fordi det er den oplevelse, den erfaring, som jeg fik omkring det, der har ført mig ind i den her verden overhovedet, for ellers så tror jeg aldrig nogensinde, jeg var kommet den vej. Men det gik mange år, inden jeg fandt ud af det. Fordi 15 år efter han var død, der blev jeg kontaktet af en forening, der hedder Forældre og Fødsel, som jeg tidligere havde været medlem af i mange år der, men som jeg så var gået over til at være passiv medlem af, at de gerne ville spørge, om jeg kunne koordinere en emnegruppe, der hed spædbørnsdød. Og det sagde jeg så ja til, på betingelse af, at det bare lige var en kort periode. Og det endte så med at blive 10 år. Og da jeg stoppede i Landsforeningen Spædbørnsdød i 98, der havde jeg egentlig besluttet, at nu ville jeg noget helt andet. Ikke noget med død og ikke noget med en telefon, der ringede på alle mulige mærkelige tidspunkter. Men efter 4 måneder og et halvt år eller sådan noget, så det lyder måske helt mærkeligt i andre folks øjne eller ører, men så savnede jeg egentlig lidt den kontakt med mennesker i sorg og i krise. Og det, jeg kan godt høre, det er helt forkert at sige, at folk de tænker, hun må være mærkelig. Men mennesker, som står ansigt til ansigt med døden, er meget levende mennesker, givende mennesker, som jeg synes, jeg lærer utrolig meget af at snakke med og mødes med. Fordi jeg får nogle gode snakke med de mennesker, jeg møder her i mit erhverv som bedemand også. Fordi man kommer meget omkring, og livet bliver meget levende og mærkbart og betydningsfuldt for de mennesker, der lige har mistet et menneske, de holder meget af. Så det er, selvom det har med døden at gøre, er det også et meget livsbekræftende job. Altså, jeg tænker jo ikke på mig selv som bedemand. Det er noget, jeg er nødt til at sige for at kunne komme til at snakke med de rigtige mennesker, når jeg skal ringe rundt. Men jeg kan huske, da jeg startede forretningen, der var min søn 22, tror jeg, eller sådan noget. Og han syntes, at det var så pinligt, at hans mor skulle hedde bedemand og være bedemand. Og han sagde, altså mor, for helvede, kan du ikke finde på noget andet og kalde dig? Altså, hvis jeg nu møder en sød pige, jeg gerne vil være kæreste med, så kan jeg sgu da ikke sige, at min mor, hun er bedemand. Og så det tænkte jeg lidt over, og så kan jeg huske på et tidspunkt, så sagde jeg til ham, ved du hvad, nu har jeg fundet ud af, hvad du skal sige. Du kan bare sige, at lige så vigtigt som det er at have en god og kærlig jordmor, når man skal føde, lige så vigtigt er det at have en god, professionel og kærlig bedemand, når man skal herfra. Og den kunne han godt bruge. Så jeg er bare en omvendt jordmor, så jeg kan sige det. Ja. Hej Alice. Hej Solvej, har du noget til mig i dag? Ja. Jeg har to? Ja. Så vil du også have, at jeg skal lave noget? Men det skal ikke være her fra kirken. Okay. Nu skal de se. Den ene, den her, den er fra Lundehus Sogn. Ja. Den skal være i en anden kirke, fordi familien har et gravsted der. Og der er ikke nogen attester på, fordi det har familien ikke kunne skaffe. Fordi hun død i hjemmet. Overlever vi nok. Hvad siger du? Det overlever vi nok. Ja. Så er der den her fra Aldersro Sogn, som skal være på fredag.
Man behøver ikke have en bestemt religion for at være bedemand, og heller ikke kristen. Der findes også en jødisk bedemand i København, og en muslimsk bedemand. Men nej, fordi jeg har også mange familier, som ikke er medlem af Folkekirken, som er ateister, eller som er buddhister, eller Jehovas vidner, eller hvad som helst. Så du skal kunne rumme, og det er jo det, jeg talte om før. Det er meget vigtigt at være fordomsfri som bedemand, for du kan ikke have dine egne rammer for, hvordan tingene skal være, eller hvordan de skal kunne lade sig gøre, fordi det er jo familien, du er sat til at hjælpe, så du skal kunne rumme alle måder at gøre det på. Tak. Ja, jeg tror, man må sige, at i Danmark der er man ret traditionel omkring valg af kiste og urne. Der er ikke de store spræl, som vi ser i USA og andre lande, hvor man kan sælge hvad som helst af kister med indbygget reol og mobiltelefoner. Jeg ved ikke, hvad jeg har hørt om. Altså det vil du aldrig kunne, og heldigvis vil jeg sige, få danskere til at betale for det er jo fuldstændig gak, ikke? Så det er for næsten 99% tilfælde, vil sige, en ganske almindelig hvid kiste, den billigste folk vælger. Og det er den enkleste og for så vidt også den pæneste. Og det er blomsterne ovenpå, der jo giver den det personlige udtryk. Så der er ingen grund til at bruge en masse penge på en kiste. Det synes jeg ikke. Der er så nogen, der måske ved en jordbegravelse, eller hvis det har været en tømmer eller en snedker, som synes, at det skal være en trækiste. Og det, så sådan en helt speciel tilfælde. Langt de fleste vil en almindelig hvid kiste, og også en helt almindelig traditionel økologisk barkurne, eller måske en lerurne, ikke? Det er det mest almindelige. Ja, nu kører vi fra Hvidovre Hospital, hvor vi var inde og lægge afdøde i kiste i det, der hedder morsrummet. Og mors betyder jo død på latin. Så det er ikke noget sådan, det er ikke et rum, hvor alle de døde ligger. Det er bare et rum, hvor vi gør de afdøde klar. Lægger dem i kiste og klæder dem i det tøj, som familien nu har bestemt, de skal have på. Og så er vi 2 mænd og kapelbetjenten til at lægge afdøde over i kisten. Jeg tror, at det, som jeg skulle vende mig til, da jeg startede som bedemand, det var håndteringen af de afdøde. Det at røre ved en afdøde og klæde dem på og være der, og nogle gange også lugten. Hvis det er en afdød, der har ligget måske 14 dage eller mere i en lejlighed, inden de bliver fundet. Det skulle jeg lige vende mig til. Men det er ikke, og det vender man sig til, ligesom en hjernekirurg vender sig til at stå og rode rundt i folks hjerner, ikke? Det er ikke noget overhovedet, jeg tænker over mere. Og jeg har jo heller ikke kendt afdøde, det betyder noget. For jeg har også haft dødsfald i min egen tætte familie, efter jeg blev bedemand, og det er selvfølgelig noget helt andet, når det er en, man selv er tæt på. Så nu kører vi op til Bispebjerg krematorium, hvor kisten her skal stå indtil højtideligheden skal være om et par dage. Fordi der ikke er noget kapel i den kirke. Der er ikke så mange kapeller tilbage i kirkerne, fordi de er blevet brugt til andet formål og nedlagt. Så derfor bruger man meget ofte Bispebjerg krematorium som opbevaringssted for kisterne, fordi de har et stort, pænt rum til det, som er afkølet efter de regler, som der nu er.
Jeg synes ikke, at jeg bliver brugt på samme måde i familiesammenhæng, som en læge måske gør. Bliver spurgt om, hvad jeg har ondt i stortåen og sådan noget. Det synes jeg egentlig ikke. Men jo, hvis der er måske sygdom i familien, så kan der godt være nogen, der spørger, altså, hvor de ved, det er alvorligt, og spørger, hvad skal vi egentlig gøre, når det sker, og må vi ringe til dig og sådan noget. Jeg synes selv, det der er svært at håndtere privat, det er, hvis der er nogen i min omgangskreds, ikke hvis det er nær familie, fordi så er det okay, men hvis det er sådan en lidt fjernere vennekreds måske, at jeg ved, at der er et menneske, der er sygt, at så synes jeg, det er svært at måske ringe og spørge, hvordan går det eller noget, fordi så synes jeg lige pludselig, det bliver som om, at jeg banker på og spørger, er det nu eller hvad, ikke? Altså der kan jeg nogle gange have lidt svært ved at bare gøre det, jeg egentlig har lyst til at gøre, som privat menneske, eller som bare Solvej, uden at tænke, at de ser mig med bedemandskasketten på. Goddag. Bente, kan jeg regne ud? Ja, dag, velkommen. Tak. Jeg synes, vi skal sætte os herop, så vi har lidt forro med det. Så hvis du vil sige, at du ikke har overtaget af? Nej. Det var en meget sørgelig ting, at han døde, fordi han var kun 62. Ja, det er det. Og han mistede sin kone for 10 måneder siden. Og så kunne han ikke mere. Nej. Og så til sidst holdt han bare op med at spise, holdt op med at drikke. Og så gik det den vej, han ville. Ikke? Så han lignede en triumfator. Faktisk. Han fik lov til at bestemme sig, og han tog magten selv. Det blev, som det skulle være. Ja. Og så skal han men han skal ikke ligge ved siden af hende, så kan jeg forstå? Nej, det skal han ikke. Nej. Men på en måde siger vi også farvel til hende. Ja. For han magtede ikke at tage sig af det dengang. Nej. Han var så ked af det. Ja. Men det lyder sådan... Det var en meget kær lillebror. Ja. Så jeg er meget ked af det. Ja, det kan jeg godt forstå. Altså når man skal hjælpe folk i sorg, og nogle gange også ligefrem i en krisesituation, når de kommer hos mig, kan det godt være folk, der er i dyb krise, fordi det kan være et akut dødsfald, måske en trafikulykke, eller et ungt menneske, der er død pludseligt, og med børn og små børn, og en hustru tilbage med 3 børn måske, eller noget. Altså, det er ikke sådan, jeg går ikke sådan at forberede mig, inden de kommer ind, hvad jeg nu skal sige, eller spørge dem om. Fordi jeg lader dem ligesom komme ind, og så kan jeg som regel, synes jeg, bare mærke, hvad vi skal snakke om. Altså jeg prøver altid at spørge lidt ind til allerførst, hvad døde din mand af, for eksempel? Eller var du der, da det skete, og har I vidst det længe? Eller... Og jeg behøver næsten kun at stille 1 eller 2 spørgsmål, så kan de snakke i en halv time måske, eller 3 kvarter. Og så får jeg på den måde historien, som gør, at jeg får lyst til at stille nogle nye spørgsmål, eller spørge ind til, eller sådan, så jeg ligesom ved, hvor det er, jeg skal prøve at guide dem hen, ikke? Ja, det var jo bare for tidligt. Jamen, jeg har kæmpet med ham i 10 måneder for at få ham tilbage og opgive sådan nogle tanker. Ja. Men det var nu ikke, fordi han fortalte det aldrig til mig. Han fortalte det til mine døtre, men han fortalte det aldrig til mig, at han ville afsted. Det var, fordi han vidste, du ikke ville have det. Ja, netop. Så vi har kæmpet og kæmpet og kæmpet. Ja. Havde han bare fortalt mig det, så havde jeg hjulpet ham lidt mere på en anden måde. Men det havde du nok ikke kunnet, måske? Altså, nej. Det er ikke sikkert, altså, fordi det lyder som om, han har været meget bestemt på, meget at det var det, han ville. Ja. Og fordi hvis han havde ønsket hjælp, så havde han jo også snakket med dig. Ja. Jamen, vi snakkede sammen, men altså... Jamen, så har han også spurgt dig. Det er jo en balance, som jeg er meget opmærksom på, det er at passe på, at jeg ikke kommer til at være for professionel, at folk opfatter det som professionelt. De må meget gerne opfatte, at mit arbejde bliver udført professionelt helst jo. At tingene er i orden, og der ikke var nogen slinger i valsen. Men de skal helst også mærke mig som et menneske, som de kan betro sig til, og som de har tillid til, at her kan de sige alting og spørge om alting, uden at føle, at der er noget, der er forkert, eller noget, der er mærkeligt. Og det er også en balance, vi taler om. Altså, jeg har nogle kvindelige bedemænd, jeg mødes med en gang imellem, hvor vi netop taler om sådan nogle ting, og som vi også kan ringe og måske lukke ud hos en anden gang imellem, når man sådan er ved at være fyldt godt op, og ligesom kan få komme af med nogle ting og få sagt, at jeg er ikke helt sikker på, at jeg ramte rigtigt, eller måske skulle jeg ikke have gjort sådan, og så man kan blive
måske bekræftet i, at det var godt nok, eller få at vide, at jeg ville have gjort sådan og sådan. Ikke? Så man ligesom bevarer den der menneskelighed, som jo helt klart er vigtigt er til stede. Skal du ud? Ja. Inden man skal have samtale med bedemanden, så synes jeg, det er vigtigt, at man har fået lidt ro på efter dødsfaldet. At man ikke som det første 2 timer efter dødsfaldet haster hen til bedemanden, fordi så kort tid efter dødsfaldet er man efter min erfaring slet ikke rustet til at tage stilling til alle de spørgsmål, man får hos bedemanden. Fordi 2 timer efter, at man har set sin kone udånde, eller mistet sin mand, eller fået beskeden over telefonen eller et eller andet, er man ikke parat til at tage stilling til, hvilken kiste, hvilken urne. Altså det er fuldstændig surrealistisk at skulle forestille sig, at ens elskede mand skal ned i den der kasse. Så der kan man i virkeligheden slet ikke tage stilling. Det er alt for hårdt. Altså, så jeg synes, det er godt, at man i hvert fald venter et døgn med at have det møde med bedemanden, måske også 2 dage, men i hvert fald et døgns tid, så man sådan har haft tid til at bare være ked af det, og ringe til sin familie, og få snakket med dem, og være sammen med dem, få reageret, få gået en lang tur, eller få tænkt nogle tanker, og mærket efter, hvordan man har det, og så få tænkt lidt over, hvordan vil vi gerne sige farvel, eller havde min mand selv sagt, hvordan han gerne ville, så man sådan ved lidt om det. Selvom man måske synes, man har sagt alting og fået sagt farvel, så er det min erfaring, at når først døden har været der, så kommer der nogle nye tanker, nogle nye følelser, som ikke var der dagen før. Fordi der sker noget med os, når vi ser dødens tage en af vores kære. Det er jo ikke noget, vi har prøvet før, og man kan ikke forberede sig på, hvordan man reagerer. Og det kan være rigtig godt for en selv at prøve at tage et papir og bare skrive, kære mor. Fordi tit så kommer der rigtig mange ting. Fordi det er jo ikke kun en syge, gamle mor, man mister der. Det er også den mor, der var mor for en, da man var 10 år, og da man var 25. Og, altså, så det er mange roller, man siger farvel til, og mange minder, man siger farvel til. Og det kommer man igennem, hvis man skriver. Man bliver selvfølgelig også ked af det, men det er jo godt at få lukket op for alt det, der er, fordi det er her, mens, hvis man kan sige det sådan, såret er åbent, at man har mulighed for at forholde sig til det, og komme af med det, og mærke det. Og det er godt at mærke det, selvom det gør ondt. Altså, tit kan man sige, at det, der gør allermest ondt, eller gør allermest ked af det, også er det, som man som oftest bagefter siger, det var det, der var allerbedst. Hvor er jeg glad for, at jeg fik det gjort, fordi det var der, jeg fik forløst nogle følelser, som gjorde, at jeg fik ro på, og kunne begynde at komme videre med nogle nye tanker, og ligesom kunne begynde at overskue det anderledes liv, som jeg nu skal til at leve uden min mor eller uden min mand. Jo, altså jeg har tit tænkt over, hvordan min egen begravelse skal være. Og jeg burde også have skrevet det ned. Min mand har skrevet ned. Jeg har ikke fået gjort det endnu. Fordi det er næsten afhængigt af, hvad humør jeg er i, hvordan jeg gerne vil have det. For så synes jeg pludselig, at den salme er smuk, eller den sang er smuk, og så kunne jeg tænke mig, at det skulle være sådan. Så det har jeg altså ikke skrevet noget ned om. Og egentlig så tænker jeg, at det må min familie gerne bestemme, fordi jeg ved jo ikke, hvordan jeg skal dø. Og hvis det bliver pludseligt lige i morgen, så er det jo mere, hvad min familie efter sådan en pludselig dødsfald har brug for at gøre, der betyder noget. Så egentlig har jeg det sådan, at det må familien gerne bestemme ud fra, hvordan de gerne vil sige farvel til mig. Jeg har ikke sådan nogle rigtig vigtige ting. Jo, altså jeg vil begraves, jeg vil ikke brændes. Det er det eneste, og det ved de godt.
Vores kultur omkring vores forhold til døden i Danmark, tror jeg nok, jeg kunne ønske mig blev lidt mere afslappet og lidt mere naturlig. Fordi mange vil jo slet ikke tale om det. Det ophører det jo også, når jeg kommer ud til familier. Og jeg spørger, fik I talt om, hvad din mand gerne ville, hvis han for eksempel har været syg i et halvt år eller sådan noget? Ej, det vil han ikke tale om. Og det synes jeg er rigtig, rigtig ærgerligt og rigtig, rigtig synd for den familie, fordi de afskærer sig jo fra at få sagt farvel. Og hvis vi nu ved, at vi er syge og måske skal dø af det, hvis ikke vi vil se i øjnene, at vi skal dø af det, så kunne det også være en lettelse, både for mig selv som syg og for familien, at få talt om, og få sagt tak for det, der er at sige tak for, og få sagt undskyld for det, der er at sige undskyld for, og tilgive mig for dengang, jeg var en dum skid, ikke? Og husk lige, at jeg synes, du er rigtig sød, og gå nu efter det, du synes, eller hvad nu det er, man gerne vil give sin efterladte videre. Og hvis vi tør at se det i øjnene og tør at snakke om det, så kan vi blive meget klogere og meget rigere og meget mere afslappet omkring det, så det kan blive en fin oplevelse, ligesom det er en fin oplevelse at være med til en fødsel. Og det hører jeg også folk sige, som har